så skal vi prøve noget nyt og spændende i dag. Det her med at flyve en mark over med en drone, og så kortlægge, hvor der er problemer i marken, for så bagefter at køre ud og spotsprøjte det. Og formålet, synes jeg, er, at vi for det første får noget renere frø, så vi ikke leverer fremmede græsser til frøfirmaet. Og for det andet, så er jeg jo ked af at have noget græsukrudt, som står og blomster og sætter frø, og dermed øger frøpuljen. Og det betyder jo også, at man faktisk kan dyrke frøgræs af de finere græsser her under ingopgræs i nogle marker, som man måske tidligere ikke har kunnet på grund af infektion af græsukrudt. Hvis vi kan flyve en mark over, og vi faktisk kan få ryddet, altså en ting er at lave rent frø, men også at få ryddet op i vores marker, inden at vi øger populationen. Det er jo ret interessant. På nogle modeller kan man jo faktisk lægge det direkte op i skyen og hente det direkte ned i traktorens monitor, som så sprøjter ud på dyseniveau med sprøjten. Og det er virkelig fremtiden og genialt tænkt. Så det glæder vi os til at se noget mere til. De lover regn i aften, og i dag kommer de og sår vorbyg med ingopgræsulæg med den her rækkesåmaskine. 6 meter liftophæng. Jeg har fået en kollega til at komme og så det. Og nu kører vi og haver anden gang. Og det skal jo være et rigtig fint såbed til det her ingopgræs. Og hvis det nu lige kunne få lidt regn, så kunne vi håbe på, at vi kunne få en perfekt fremsmål. Her efter at jorden er tørret op, og vi har fået noget varme og noget vind, og det her rigtige forårsvejr lidt sent, der synes jeg faktisk, at de her brede gåselapper, de fungerer efter hensigten. De jævner pænt af, og de knuser knoldene præcis, som jeg kunne tænke mig. Så det virker. Men igen er det ikke en fordel, når det er vådt. Men vi har jo normalt heller ikke, når det er vådt. Det gør vi, når det er tørt. Så det vil vi fortsætte med. Det fungerer rigtig godt. Nu er vi lige ved at være færdige med de sidste forpløjninger, og så er hele marken klar til at få sået vorbyg med udlæg af ingopgræs. Det kan også være, at vi skal sætte den hakke ned. Nej, det tror jeg. Jamen, altså, der skal ligge lidt oven på jorden, skal der ikke det? Jo. Bare de ikke ligger og flyver sin vej. Ja. Men nu er han tager det sidste træk, så kommer der jo 5 mm regn. Ja. Det passer det. Det passer det. Det er sgu godt nok det der. Det er jo virkelig præcisionsarbejde at køre og lave det her arbejde, så det er fint at få nogle rutinerede folk ind, der ved, hvad de laver. Det er ikke ligesom at køre med en rosomskine. Man skal lige ud og kigge lidt, og ja, ja. Hvor meget frø klarer den. Ja. De kører med et system, hvor det er en 6 meter såmaskine, der sidder i liften, og så har de selvfølgelig en tilsvarende rækkesprøjte. De er ret rutinerede, og en af first moverne inden for det her rækkedyrkning, de var ret hurtige til at bygge noget grej selv og få noget GPS til at spille sammen. Så det er nogle erfarne nogen. Der er simpelthen kommet ulve i veden. De har jo stået herude hele vinteren mod gæs og svaner. Og hvis gæs og svaner de lander nu, så skal de næsten også have lov til det. Da Troels kom med den idé her, så var vi ikke helt enige. Vi snakkede noget om tingene, og jeg troede ikke på ideen. Og jeg må bare medgive, at som året har udviklet sig, så er det den rigtige måde at få såret roerne her på den ejendom, at vi får udnyttet de maskiner, vi har i forvejen, og at med de udfordringer, vi har med sædskifte, med alle efterafgrøderegler og vandoplande og hvad der er, så må jeg sige, så fungerer det her godt til, at vi kan få etableret roer her i den her tidligere græsmark. Hvor en af udfordringerne kan være, at der kommer en masse græstør op, hvis vi har overdørst. Så ja, jeg har måttet give mig, og det har jeg også erkendt over for Troels fuldt, at det var en god idé, henset til de maskiner, som vi har i forvejen, og så med at få udnyttet dem rigtigt. Det er service. Uhændigt. Ja.
sådan noget som det her, Gold Hire, det vil vi jo helst ikke have, det er her, så det kan vi jo enten weed wipe os ud af, eller fjerne med en rygsprøjt. Men i og med, at vi har fået fløjet marken over med en drone, så har jeg allieret mig med en nabo, der har en nyere traktor og ikke mindst sprøjte, der kan spotsprøjte på dyseniveau. Og det, der så kunne være sjovt, det var jo at se, om vi kunne få den her sprøjte til at ramme de her ukrudtsplanter. Og endnu mere spændende, hvor store bliver de felter, der bliver ramt. Jeg tror, jeg skulle da næsten. Det er fanbladet, det her, den sidste her. Og nu skriver vi jo 8. maj. Hvordan er det gået siden sidst? Det er gået fint. Vi har fået så det sidste, og jeg vil sige, her anden omgang, det blev sent, men vi har også haft nogle rigtig fine dage. Og altså, alternativet var jo en sæson, hvor vi så havde sået et tørt forår, der ikke var kommet vand, men vi har sået 14 dage tidligere. Ja. Så tror jeg måske snart, at det her med, at vi så har sået noget senere, men vi har fået efterfølgende vand, og nu kommer temperaturen, ja. Så bliver marginalen den bliver nok mindre, ja. I forhold til, altså vi får en god fremspring både at roe og bygge det, der er sået sent nu her. Ja. Det kommer til at vælte op i jorden. Ja, det gør det. Hvad er det her? Stress? Det er bare noget mekanisk. Ja. Hvis det har jo blæst helt vildt også, jo. Ja, det har det. Ja, der har du har jo septorien her. Ja. Den ligger også op imod anden blad her, kan man se. Altså, der er fint med septorier nede i bunden også. Ja. Vi vil jo bare gerne have, at de her blade her, i hvert fald de tre øverste, er friske. Er helt friske. Ja. Det er det, vi skal beskytte med balaya. Og man kan jo sige, hvis vi var før balaya-tiden, så skulle du have været ud at køre nu. Nu. Men altså, med balaya, der har du den kurative effekt også. Og hvis du kører en robust dosering, så har du i hvert fald en rigtig god kickback, så du kan fint vente her til at sprøjte en gang i næste uge. Med balaya? Ja. Ja. Jeg synes, vi skal lave en nulparcel her også, ja. Så vi ser, hvad vi får det her. Ja. Vi ved, at det er et højt smittetryk i år. Ja. Vi kan fint placere den her. Sæt to hvide pinde. Det er quick and dirty. Og så er det nemt at følge her. Ja. Og det er nemt for dig. Vi kan nemt komme til det også. Og så kan vi jo se også, efter 3 uger, hvor kraftigt det her sektor er, så er jeg hoppet op på anden blad. Ja. Så, hvad tror du udbyttet? Hvad vil du normalt høste? Hvad forfrugt har vi her? Det er vorbyg. Det er vorbyg, ja. Ja. Og det er rimelig stærk jord. Ja, det er fint, ja. Fint jord. Så hvad tror du kan høste her så? I 10 tons eller hvad? 10, det høster vi næsten altid. Ja. 22 høster vi jo 11. Ja. Og det bliver spændende at se, om vi kan nå det op igen, hvis ikke vi får regn fra nu af til høst. Ja. Altså, kunne vi lige få 20 mm fra nu af altså til høst, ja. Så tror jeg også, den er der. Ja. Og så fine temperaturer med 10 grader om natten, og ikke mere end 22 grader om dagen. Ja. Så vi kan få en god lejen, ja. Kerning-lejen. Ja. Og så holde det her septorier væk fra de øverste blade, ja. Med balayaen. Så tror jeg også, vi lander på de 11 igen. Ja. Ja. Det er ikke så tost, det her, Troels. Nej. Det er rigtig godt. Det er godt gået. Ja. Flot mark.